Hej YouTube. Ja, godt nok er det, mandag i dag, men jeg tænkte, nu keder vi os, så nu laver vi skulle lige en video, men jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den. Random weekend med Sara. Weekend med Sara. Det kalder vi den. Så kommer der nok, så I så jo mit schema. Tag, vlog, fri, tag, vlog, off og tag. Og så lørdag og måske også søndag kommer der weekend med Sara. Det her bliver så 1. august. 1'eren til den, fordi det er søndag og jeg skulle lave en anmeldelse på det her også egentlig. Jeg synes, at det smager bedre end det her. Og jeg synes også, det smager bedre end det der fresh mint, eller sådan noget, hvad det hedder. Så derfor så tager vi lige en til, ikke også? Så I skal lige undskylde, hvis I lige kan se min hånd i stedet for. Men det bliver jeg lige nødt til at overleve. Kan I overleve? I kan godt overleve. I er seje, I er stærke, I er gode. I er seje, I er stærke, I er gode. Yeah. Så smider jeg lige det her ud. Nå, som sagt, tyggegummiet ser sådan her ud. Og i starten er det meget, meget stærkt. Jordbær. Det er sådan virkelig, virkelig stærkt. Det synes jeg er for kuldegysende. Jeg ved ikke, om I kan se det. Nå jo, jeg har fået plukket øjenbryn. Bare totalt smart. Ej. Ja. Så jeg så sammen med min hjerte. Hvad har jeg ellers lavet? Jo, jeg har været sammen med min hjerte. Sovet sammen med hende. Ups, nu gik mit ur i stykker. Min urrem gik i stykker der. Ja, på den der rem, ting. Den der. Det er sådan rimelig svært at vise, men på selve. I kan godt se den, det er den der ting. Ja. Jeg regner med, at de bliver sådan 5 minutter lange. Måske lidt mere end 5 minutter. Men cirka 5 minutter lange bliver weekend med Sara. Det ligner en numse. Jeg sidder og ser Total Survival med dansk Minecraft Hardcore Survival med Arne RFC. Episode 1-ferievideo. Han er totalt nice. Gå ind og abonner på ham. Så der var lige et shoutout til dig, Arne RFC. Jo, det er RFC, du hedder. Men nu er tiden snart gået. Så vi ses YouTube.